Velkommen til en lidt alternativ is i hytten. Og vi er her selvfølgelig. Jeg håber, videoen bliver til noget, men det er, hvad det er. Goddags. Hvis videoen ikke bliver til noget, så er bare jeg ved. Men vi rammer alternativheden i hytten i dag. Bare lige for at stille rolighed, ikke? Jeg vil gerne sove i normale hytter, men det er ikke lige muligt pt. Ja, det er muligt, men så er der mulighed for, at jeg bliver forstyrret, når vi lige tager en video. Okay? Skal vi uploade den her video i dag? Altså, det er den fjerde video, jeg uploader i dag, men det kan vi da godt gøre. Kan vi godt. Fuck, mand. For helvede svært er en arm. Det mener jeg seriøst. Og det hedder bare hytten nu. Par lidt andet. Og i morgen Danmark mod Kroatien. Shit, hvor er det vigtigt. Du fatter slet ikke. Det er sygt vigtigt, baby. Det må man sige. Jeg er fucking fed lige nu. Og indrømmer. Den er is, ikke? Den bliver spist lige i aftensmaden. Og jeg har lige været på toiletter herfra. Kvarter siden agtigt. Og der så jeg mig lige min mave i spejlet. Fucking flæskefed. Men altså. Vi er jo. Vi er en 6-7 kilo mindre end vi var på vores højeste. Ja, faktisk. Vores højeste var faktisk på 110. 110-111. Så vi er faktisk. En del lavere end det. Men. Men altså, hvis vi skal ned og ramme de 90 kilo agtige, så kræver det jo, at vi tager på sutten, ikke? Så skal man styre en kostplan meget, meget hårdere. Så skal man virkelig tænke på, hvad man spiser. Jeg har sådan noget, der bestukket af en myg. Jeg bestukket en anden dag. Det var ubehageligt, baby. Hvad så med myg, det er, at man kan lige mærke den, når den kommer. Man kan kun mærke den, når den gammel et stik. Jeg tror sgu lige, at jeg bestod det her. Det føles i hvert fald sådan. Jeg så også en myg lige før. Så skal man jo virkelig ændre kostplanen fuldstændig. Og det kan vi også godt. Men hvad så med isen? Fordi vi bevæger os jo ikke så meget hver dag. Jo. Ja. Gør vi jo ikke. Hvis man nu bevæger sig. Kigger meget. Så kunne man også godt tabe sutten lidt mere. Men. Så skulle jeg ud og gå så mange timer om dagen. Det får jeg ikke gjort. Men mindre man streamede det. Så kunne man gøre det. Okay. Det er jo det eneste, der giver mening for mig. Bare at gå sådan uden grund, det sådan virker. Det er helt mærkeligt. Jeg tror også, det er derfor, at min passion for gaming. Den bliver mindre og mindre hver dag. Et, jeg blev gammel. Det er selvfølgelig en af forklaringerne. Og to. Streamer det ikke, hvad? Når man har været til at streame så meget, at man så lige pludselig ikke streamer game, og man så bare sidder. Og man så bare sidder for sig selv og koger. Det er sgu lidt mærkeligt, ikke? Det må man sige. Kulis. En lille video i hytten. Som bliver til noget. Jeg er faktisk bange for, at vi bliver til noget, på grund af, at vi holder kameraet sådan lidt mærkeligt. Holder kameraet sådan lidt nede, du ved, ikke? Så det må vi se på. Men i hvert fald en lille video i hytten. Hvor vi fucking er. Hej, goddags. Mit navn, det er Draksfin. Og vi uploader bare videoen i dag. Det er hytten part. Ja, hvad er det? Part 5 måske? Ja, jeg tror, det er. Og vi skal jo op på hytten part. Ja. Lad os simpelthen ramme hytten part 1000. Det kunne være lækkert, ikke? Goddags. Ja, fucking fed. Slangekur, ja, det kan vi jo godt gøre jo. Sidste slangekur, vi havde, den var i 3,5 dage, og så stoppede vi. Ik, men det må være lort, ikke? Jeg tænker, at jeg har spist nogle chips senere. Det skal jo være lidt fedt, ikke? Vi ses på igen, ikke, baby? Hey!